Velkommen til. I dag er det. I dag er vi halvvejs. Yes, halvvejs. 12. december, en dag på ugen. Men vi har snart ikke sovet en øre dag. Har du pakket den? Yes, nå. Vi er nu nået til den del af aftenen, jeg kalder at bunde sig forfra og komme videre i jeres fucking liv. Nej, prøv lige at kaste det mindste over til Magnus. Nej, det var aggressivt, Magnus. Nå, Magnus er der. Vi har altså nogle... Nå, Magnus har en øl, han skal præsentere for os i dag. Jeg har præsenteret en hver dansk... Nej, det har du ikke. Jeg præsenterer en hver dansk favorit. Nej, jeg hedder Magnus. Over til Cam. Ja, over til Cam. Eller Cam. Værsgo, hvad har du taget med i dag, Magnus? Jo, i dag har jeg taget en grøn tubor med. Ja, fordi at... ja. Det er jo den mest drukket øl i Danmark. En 60-70 liters 4,6 volumen Schwarzbier. Der er jo ikke nogen danskere, der ikke har smagt den her før. Ja, skal blive tilbage. Men jeg føler... Jeg føler, det er en vigtig øl at have med på skalaen. Ja, fordi det er jo helt sikkert vigtigt. Det er jo øllen i Danmark. Sammen med kun en anden uligende øl, som måske bliver præsenteret senere. Men han smager meget godt, har jeg hørt. Vil du skrive for... Nej, det gør jeg jo, det er for stivt til. Mm. Og det er jo fordi, at Magnus han er blevet fuld hjemmefra. Han har drukket inden vi mødtes i dag. Jeg har snydt lidt hjemmefra. Jeg kan så godt lide grøn, at jeg har snydt lidt hjemmefra. Fordi det her, det er jo optaget hver dag. Ej, men det henover. En længere periode. Som cirka 24 timer. 24 dage. 24 dage. Men Magnus har snydt hjemmefra i dag. Åh, pis. Og han har drukket shots for morgen og sådan noget. Og det var jo sgu ikke så heldigt. Men vi har kæmpe rookie mistake. Og så er vi jo helt og dels i sådan en især episode som i dag, så er vi jo blevet blevet sponsoreret af Maxi for Kinder. Prøv at vise det. Vi kan vise det lige til kameraet. Vi er blevet sponsoreret af Maxi for Kinder. Okay, så skal vi lige prøve at smage på den? Skal vi lige prøve at smage på den, Maxi? Ja, vi skal lige have tre, vi skal lige have fire. Vi skal lige have fire, Maxi. Så hvordan smager sådan en grøn tuborg? Jeg har fået en ny. Hvordan smager sådan en grøn tuborg med sådan en Kinder Maxi? Så vi starter med... Alle ved jo, hvordan en grøn tuborg smager. Ja. Men man ved jo ikke, hvordan en grøn tuborg Maxi smager. Nej. Så vi kunne lige starte med at smage sådan en Maxi her. Skal du det? Ja. Nej, jeg skal finde Maxi. Og det er jo ikke dårligt. Vi er glemt at velkomme dem derude. Hej, velkommen til 12. afsnit. Ja, det er okay. Glæder jeg 12. december. I dag bunder vi også og starter forfra. Ja, det var fantastisk. Men nu har vi jo fået en bid af den. Så nu, hvorfor sidder du og nuller den, din idiot? Den har en god konsistens. Yes! Så nu skal vi smage på ølen. Glædeligt grøn december. Ja, og hvad er det med en Kinder Maxi? Skål for godt... Skål for glædeligt nytår. Ja, glædeligt nytår. Den smager vildt af det øl. Den smager, som den smager. Og, altså... Det er ikke lige mig. Men hey. Okay. Jeg kan bedre lide den her. Kan den her ikke vinde? Men hvor... Vi har hvor... Altså, sådan, jeg har hørt... Har du hørt den her? Altså, man kan bunde den. Har jeg også hørt, man kan bunde den? Nej. Nej, men altså, det kunne godt være, at nisserne kunne vise os, hvad man bunder sådan en. Ja. Nej, det er det. Nej, jeg finder lige en nisse. Jeg finder lige en nisse. Emilie! Nisse! Eller... Nisse. Jeg tror, Emilie ikke kan bunde lige nu. Jeg tror, vi har...
Nissan! Jeg tror, at Hannah-Nissen, hun lige vil sige, om den her, den er Butterball. Den der var i hvert fald. Det var ikke god. Er den her også Butterball? Hvem er den her? Hvad laver Magnus? Han er blevet fanden i vilje. Så. Ej, den var også Butterball. Den var også Butterball. Hvem er den der? Er den Butterball? Ej, og man bunder jo kun med højre hånd. Men. Ej, hvor dejligt. Okay. Tak. Men Kons. Det gode ved at vi har inviteret Magnus og Miki til den her julekalender. Ja. Det er jo, at de har glemt, at det er også der laver reglerne. Ja, det er det. Er det ikke det? Ja, det er det. Det føler jeg lidt der. Men vi skal lige have Nissens svar. Nissen. Nissen skal arrangere den, fordi vi alle sammen, vi er enige om, det går ikke på podiet. Nej, det gør det ikke. Men ryk på bundepodiet. Er den nemmere at bunde end den her? Mm. Jeg bunder den væsentligt hurtigere. Men er den nemmere at bunde? Men. Det er spørgsmålet. Ja. Det er den. Så den er nemmere at bunde. Men den er nemmere at bunde? Ja. Så smider vi jo den her af. Så en Arcanist. Det gode er, at den klister. New England IPA. Den rører af podiet. Og så kommer der en klassisk grøn tuborg. Som bør være, altså peak bundebo. Og den er fandme bundebo, den her. Den rører op på toppen. Ja, det kan vi godt lide. Så skal vi lige have... Det kan være, at jeg skal have Nitte til at hjælpe mig med at putte noget... Den tager vi i post-production. Ja, den tager vi bagefter. Det er sgu da fedt. Nå, okay. Jeg tror, udebart... Nej, den her episode er ikke færdig nu. Det gode er, at det er først den 12. Ikke? Det første er jo, at tak for i dag, det er den 12. Vi ses i morgen til den 13. Kan I have det godt.